I dag der skal vi snakke om, hvad er det for noget lys, vi skal have på dine billeder. Og du kan sikkert huske fra skolen, der var der sådan nogle paraplyer her, da I skulle få værs. Det har jeg faktisk også med nogle gange, og det giver noget godt lys. Det er en nem måde at lave lys på, men det er altså ikke den, vi lige skal snakke om nu her. Vi skal nemlig snakke om, hvad er det for et lys, du skal fotograferes i. Jeg er rigtig dygtig til at finde ud af, hvad er det, der er for noget lys, der passer til den stil, du godt kan lide. Den stil, I måske har i virksomheden, rent billedmæssigt, som passer sammen. For det er også vigtigt, at lyset det passer overens med resten. Du skal ikke ud og have lavet et portrætbillede af mig, som ikke stemmer overens med resten af det, I gør i jeres virksomhed. Så lys er bare altafgørende. Jeg har det lys, der skal til for, at vi kan lave lige nøjagtigt det rigtige billede. Om vi går udenfor og arbejder på en lokation, hvor der er høj solskin, og der er bare slagskygger overalt, eller der er lidt overskyet, og der er ikke rigtig nogen farver i tingene, jamen så ved jeg, hvad jeg skal bruge, og hvad jeg skal tage med for, at vi kan lave det lækre lys på dig, så du kan få et fantastisk portrætbillede af dig eller dine medarbejdere.